Jo, altså skåret helt ind til benet, så handler det om en kolumbiansk børnesoldat, en dreng, som eventuelt kunne gå i 5., 6., 7. og 8. klasse. Han er flygtet fra Colombia og kommer i et tilfælde til Danmark. Han havner ude i Sandholmlejren, og man laver forskellige forsøg på at få ham integreret i det danske samfund, og det lykkes ikke særlig godt, fordi han har jo krigstraumer. Han flygter fra fra de der familier, han kommer ud i, og stikker til sidst af, også fra Sandholmlejren. Og så flakker han rundt i København, lever lidt af sort arbejde osv., og så møder han så Lærke. Jeg har forsøgt at lave 2 spor i min fortælling. Det ene spor, det er Miguel hedder drengen. Der følger vi ham og følger, hvad han har været igennem, og følger hans reaktioner på det. Og det andet spor, det er Lærke, som er en ganske almindelig skolepige, og hører, hvad hun interesserer sig for. Lektier, fester og kærester osv. En tredjedel inde i bogen, der mødes de, og så tager det ellers fat. Og Jørgen, det du vil læse op for os, er det starten på bogen simpelthen? Ja, det er starten på bogen. Det er ikke første kapitel, men det er, hvad der svarer til, tror jeg, 2 bogsider. 2 bogsider. Så lad os lige høre, hvordan Jørgen Jensen han griber den opgave an med at skrive til specifikt børn i 6., 7. og 8. klasse. Lærke går ind i den næste tomme café. Min veninde kommer om lidt, siger hun til fyren i baren, og sætter sig ved et bord tæt ved et vindue, hvorfra hun kan holde øje med Nana. De er på vej hjem fra skole, men Nana skulle hente sin mors jakke, der har været til rensning, derfor kommer hun lidt senere. De plejer at gå på café nogle gange om måneden, højst 3-4 gange, for de har ikke penge til mere. Lærke strækker benene og smiler for sig selv, mens hun tjekker sin mobil. Det har været en god dag, og der er ingen lektier til weekenden, så hun skal bare hjem og slappe af før klassefesten i aften, som hun glæder sig vildt meget til. Pludselig ser hun drengen. Han går på det modsatte fortov, og der er noget ved den måde, han bevæger sig på, der viser, at han er på flugt. Det er tempoet, hans bevægelser og måden, han ser sig tilbage på, samt hans jagede ansigtsudtryk. Hun har tit mødt ham på gaden og i supermarkeder i området, men de har aldrig talt sammen, og hun ved heller ikke, hvor han bor. Nogle drenge fra klassen kender lidt til ham og siger, at han hedder Miguel og er kommet hertil for nogle år siden som flygtning fra Colombia. Det er alt, hvad hun ved om ham. Og så han ser godt ud. Rigtig godt endda. Det er hans korte, mørke hår og de milde øjne, der har gjort indtryk på hende, men også hans smukke, velformede hænder, som hun nogle gange har iagttaget, når han ledte efter varer i kølediskene. Pludselig kører en blå personbil op på siden af ham, og en mand springer af den i farten. Bilen dækker for den, så hun kan ikke se, hvad der sker, men kort efter kommer Miguel til syne, da han løber væk. Manden indhenter ham og får fat i hans trøje, og sekundet efter trimler de om på fortovet i vild kamp. Miguel spræller og slår om sig for at slippe fri. Lærke rejser sig halvt op med vildt bankende hjerte. Hvad sker der? Hvorfor bliver han overfaldet? Det er første gang, hun ser et overfald, og hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Hun ser sig om i caféen efter hjælp, men ingen andre ser ud til at have opdaget det. Da hun igen kigger ud, har 2 mænd taget fat i manden, der ligger oven på Miguel. De hiver ham væk, mens han råber vredt til den og forsøger at slide sig løs. Lærke kan ikke høre, hvad der bliver råbt, men hun ser, at Miguel hurtigt kommer på benene og flygter i vildt løb. Det var indledningen.